og velkommen til den her Minecraft episode i dag, hvor vi skal spille i den her server, der hedder World. Og lad os bare se, hvor vi nåede til i sidste episode. Det her, det er vist episode 4, så vidt jeg mener. Og det var her, vi nåede til, ja. Så lad os bare bygge videre her på, egentlig. Ja, bare lige lad os bygge et ovnested herude, eller et eller andet, tænker jeg bare. Så lad os lige lave nogle... Nå ja, jeg har sat iron ind her, så det er mega godt. Iron. Eller ja. Vi skal lige have nogle af dem der, og så skal vi have pickaxe. Sådan der, det er massive, altså. Så bygger vi lige ud af her. Og... ja. Yeah. Undskyld, at jeg ikke har fået en episode ud så hurtigt nu her. Jeg har haft meget at se til, så... det må I sgu undskylde, men der kommer mange episoder, både FIFA og alle mulige spil. Der kommer også noget ud nu her, der hedder Outlast. Nej, fuck! Hold da kæft. Pis, mand. Der er sgu da en mine hernede. Så var det godt, jeg lige lavede nogle pickaxes. Her skal vi ned. Og jeg skal lige svare på mig, hvis der kommer en eller anden sindssyg voodoo-mand og slår mig ihjel. Der er kul! Jeg elsker bare kul. Kul, det er noget af det bedste. Men sidste gang, der fik jeg jo et chok, da jeg sad og huggede kul. Og her kommer der lige et lille klip af det, mens jeg hugger det her. Når man keder sig. Nej! Fuck, jeg fik... Nej. Okay. Så fik vi hugget alt det der kul. Og nu går vi videre, og jeg fik virkelig et chok af den der zombie. Det var helt sindssygt. Og der er mere kul her. Fedt. Jamen, jeg blev så fucking bange, mand. Eller jeg blev ikke bange, men altså, jeg fik virkelig et stort chok. Jeg sætter lige noget lys her. Men det var helt sindssygt, mand. Jeg vidste ikke engang, hvorfor kom den lige fra. Men hvis I gerne vil se andre texture packs, så må I gerne skrive det i kommentaren, fordi så kan jeg jo bare lave det her om til en anden texture pack. I kan bare skrive en eller anden, de koster ikke noget, 8 kroner og alt muligt. Jeg har 2 af dem. Natural og så Toon. Så I kan bare skrive i kommentaren, hvad for en pack I gerne, eller et texture pack I gerne vil se. Så vil jeg da gøre det. Det er da helt sikkert. Vi går lige lænder ind i den her jungle. Der er vand dernede. Der er kul der! Jeg synes faktisk, det er en virkelig fed mine. Der er kyr! Nej! Hvor blev den af? Fuck, man, hvor blev den af? Fuck! Jeg skal lige have det her. Vi sætter lige en fakkel. Fuck, den var klam! Virkelig klam den var. Der er kul der. Tag lige min fakkel med. Og så går vi herhen af. Fuck nu af, mand. De er så fucking klamme, de her zombier. Sådan død, mand. Jeg er ligesom Conny, den har gjort. Hej med dig. Skal du lige smækkes ind i kærlighed? Vi skal lige have noget af det her. Kul. Igen kul. Jeg går op og bygger noget mere på huset nu her. Men jeg skal prøve at finde diamond på et tidspunkt. Det er da helt sikkert. Vi hugger bare lige lidt i det her hyggehugge. Se, der var en dame med nogle store lår. Det var din mor. Vi kan vist ikke komme op her, kan vi? Prøv lige. Det kan vi ikke, så må vi gå tilbage af. Den har vej tilbage. Det tror jeg bare lige, vi gør. Der, vi kan komme op her. Jeg er jo Tarzan, så jeg svinder mig bare lige af inderne. Det synes jeg skulle gå meget godt, altså.
Jeg skal op her, og så... Kom. Jeg er Tarzan, mand. Fuck, jeg er Tarzan. Det der, det er Tarzan. Det er kun Tarzan, der kan det. Hvis I ved, hvem Tarzan er, det er mig. Vi skal hen til vores hus. Hvor fanden er det nu, der? Jeg skal bare lige... der er en landsby! Hey, høj, vi skal ind og plyndre den landsby. Vi skal ind og nakke de beboere, der er der. Og så bare lige... nakke dem. Slå dem ihjel. De skal dø. Så løber vi hurtigt. Go forward. Come on. And jump. And jump. And jump. And jump. And jump. And jump. Okay. Vi starter med det her sandhus her. Wow. Det kunne... Hvad er det der? Hvad fuck er det? Jeg tager den. Undviger dig lige, man. Kom. Kan du om? Det kan du ikke. Hvordan fanden kan du nakke mig baglæns med en bue? Du kan ikke skyde mig, når jeg står foran for dig, men du kan godt nakke mig baglæns. Hvad, er der ikke nogen, der bor her, eller? Hvad så? Der er ikke engang nogen her. Hvorfor er der ikke nogen? Hvem er det, der bor? Der er ikke noget derinde. Eller ikke noget der. Hvor fanden er de henne? Hvad er de så sådan et gilde sammen, eller hvad? Altså, de flygtede herfra, fordi der er zombier eller sådan noget. Det der kan jeg godt bruge, faktisk. Senere hen. Sådan, så har vi det. Så skal vi ud herfra, og så skal vi tilbage til mit hus. Den er jeg gerne lige her. Så løber vi tilbage. Den der vil jeg så også gerne lige have, sjovt nok. Vi skal altså virkelig tilbage til mit hus nu. Jeg gider ikke dø eller. Dø. Sådan. Vi æder lige sådan en her chicken. Og ja. Videoen den var i 8 minutter lige knap nu her. Den bliver nok ikke så lang i dag, som den plejer at blive, men nu vil jeg bare hjem og bygge noget, og så vil jeg stoppe videoen der, tror jeg. Så det er i hvert fald hjem og sove lige nu her. Det er en ting, der sikkert. Men lad os komme tilbage til vores hus, og så se på det derfor. Der er endnu en skelet. Nej. Okay, nu vil jeg gerne tilbage. Nu vil jeg virkelig gerne tilbage. Der er en creeper, fuck nu af. Hvor er det, jeg bor? Der er en zombie der. Ej, jeg kan virkelig ikke lide det her nu. Hvor fuck er det nu, jeg bor? Det der henad. Det må det være. Dø nu. Jeg håber bare ikke, der kommer noget bag mig. Så skal bare tilbage til huset nu, altså. Nej, det er bare løgn, mand. Ikke igen. Nå, jeg er tilbage til huset. Nu skal jeg sove, så skal jeg henvende til, når det bliver morgen. Hvor er der en landsby? Hvor jeg helt... Damn. Det må være herinde af, den må være. Vi skulle gætte selv. Nej. Deroppe i venstre hjørne. Men som sagt, der kommer et webcam op i næste video. Eller kommer der et i den 6. Det kommer i hvert fald snart, det er helt sikkert. Der går ikke særlig mange dage, så... Okay. Men det er jo et helvede det her. Hvor fanden er det de der munke, de bor? Det må være derhen Det er det eneste sted, der er sand, altså.
Og jeg skal bare have de der ting. Så lad os lige gå derhen af. Det var da ikke her. Nej. Det må være herhen af. Så vi går derhen af. Men jeg mener bare ikke, der er ikke nogen kæmpe svampe der. Altså, så ved jeg godt, hvad jeg gør. Jeg går ned i minen, den vej, og så finder jeg det derfra. Det bliver jeg nødt til. Minen, den var lige herhenne, eller sådan noget. Jamen, fuck nu af, det er bare nederen, fordi der var så gode ting på den der. Minen, den er herhenne. Og nu ved jeg ikke engang, hvor minen er. Så lad os lige finde vores hus. Men det er fandme for meget der, mand. Jeg er lige... Fuck nu af, mand. Finder vi altså den mine. Eller ikke, det mindste vores hus, fordi hvis jeg finder mit hus, så finder jeg også mine. Hvor er det, jeg bor? Der! Next. Jeg bor der. Og det vil sige, at minen den er lige herhenne. Dumt, du har her jo kul. Skal bare lige ud. Fuck om der er zombier her, mand. Iskold nu. Så var det den her vej jeg tog, det kan jeg huske. Og så var det den her vej. 100. Jeg er 100 på det. Så var der en eller anden kylling chicken der. Nej, så falder jeg ned. Der er en eller anden kylling chilling der. Jeg kan huske, om jeg gik op her. Det gjorde jeg ikke. Jeg gik lige lidt videre hen, gjorde jeg ikke? Jeg gik herop, ja, og så gik jeg den her vej i stedet. Og så gik jeg herhen, ja. Så op her. Og så hen her, ja, nu kommer jeg op. Nej, hvad sker der? Lol, hvorfor faldt jeg ned? Nå. Mærkeligt, og så gik jeg op her. Op der. Vi er op. Og så... både munkene. Jeg kan da se nogle hus her. Ja, der er de. Nu tager jeg min sind, og så må I se med i næste episode igen. Hoppe ned. Går lige hen og henter det hurtigt. 2 sekunder. Okay, jeg ved ikke lige, hvor det er. Jeg skal i hvert fald skynde mig, fordi ellers dør jeg. Jeg har ikke særlig meget mad tilbage. Var det ikke heroppe af? Jo, det var det da. Jeg nakkede en zombie, kan jeg huske. Så må jeg jo gå... Jeg må have gået længere hen. Og... Amen. Okay. Se med i næste episode. Og så ser vi, om jeg finder mine ting.